Jeg hedder Karin, og jeg bor på Mandø. Vi bor 27 herovre. Til daglig på Mandø, der driver jeg Mandøpigen sammen med min mand Poul Erik. Ved siden af det, der er jeg hjemmehjælper på Mandø. Jeg er akuthjælper. Jeg er frivillig brandmand. Og jeg er postbud, når hun har ferie. Det, der gør Mandø til noget helt specielt, det er naturen. Så vi tilbyder ingenting andet end det, naturen den selv tilbyder. Hvis man skal til Mandø, kan man vælge at tage en traktorbus herover, som kører fra Vester Vedsted, eller man kan vælge at køre i egen bil. Vælger man at køre i egen bil, så skal man være opmærksom på, at der er tidevand. Ellen fra Brugsen, det er jo så hende, man ringer til og får at vide, hvornår det er, man skal køre herover. Hun kan fortælle, hvornår der er lavest vand. Manden bruger til camping, det er Ellen. Ellen, hun er min mor, og samtidig med, så er hun brugsuddeler. Egentlig burde hun være pensionist, men hun brænder så meget for øen, så det har hun slet ikke tid til at være. Dark Sky Park, betyder, at der er rigtig mørkt om aftenen herovre. Så vi ser stjernerne rigtig klart. Det er ikke kun godt for os at se på, det er også godt for naturen og for dyrelivet derovre, som er meget rigt. Som vi siger, herover, der kan man komme over og se mørket og høre stilheden.